Okay. Kalder alle YouTubere derude. Der er en uskreven regel om, at når man er YouTuber, så er man automatisk blogger, forfatter, musiker og rapper. Og hvis der er noget, Papa Rockvig han er, så er det YouTuber. Jeg laver content, men har intet talent. Men jeg er blogger, forfatter og ambivalent. Jeg kan også lave diss tracks og skrive bøger. Lave falske pranks om noget, der spøger. Jeg er trendsurfer og ridder alle bølger. Gør hvad jeg skal for at få mange følgere. Fortnite, Roblox, Pokémon Go. Succesen er høj, men talentet er low. Bag min computer kan jeg reagere på andres kreativitet og kommentere. Jeg kan lave sange, som bliver set af millioner. Men vil tække dig på Instagram, så får du 100 kroner. Jeg kan animere folk og gøre dem til memes, eller have bare patter i min boobie streams. Jeg er hypnotisør og burde ikke rappe, men jeg er YouTuber, så du vil bare lappe. Det er der. Hver et rim og hver et vers. Tro jeg har talenter og noget med univers. Mens du står og venter, er jeg i kontrovers på et plejecenter og noget med pervers. Jeg lyrikken spiller, mens jeg dig jo stiller. Lyder som en pladespiller, der afspiller den der gode del af thriller. Og jeg chiller, du tilfredsstiller din lille dealer. Sadudskiller, alting kilder, tårerne de triller, når Rockvig killer. Jeg vil fremhæve mit track, mens jeg kalder dit whack. Du ved, Rockvig han er back, og mine rim, det er dit crack. Genialt verbalt attack, venter alles comeback. Kan svine abo, jungs og sack, nævne Igos lunkende crap. Du bliver aldrig som mig, jeg er lidt som en haj. Med alt for korte finder, som har svært ved et nej. Som aldrig helt vinder, men er fyldt med fejl. Som aldrig helt forsvinder, men for lav til et spejl. Jeg ved, jeg ikke burde rappe, men det stopper mig ikke. Det virkede rimelig godt, det fik dig til at klikke. Og nu vil jeg nævne nogle kendte i flæng, så de vil reagere på min rap og gå i seng. Markus HD, Jack Style og Johnny Gade. Nu kan I tro, at der vanker ballade. Body shame til Guldanis, for det er kutyme. Min parodi af dig, det er mig med en dyne. Vi må ikke glemme Fie og Boris. Begge to forfatter til udsalgs lovpris. Judex gamer spil og Futegård og blogger. Begge har jeg mødt, og de lugter lidt af sokker. Jepsef laver ting med skibe og med vand, men det er alt sammen over min forstand. Hvis du spørger Kasper, hvem er der boss, så vil han svare, Rockvig din toes. Hvis du hader Moller, så sig fuck yeah, og tag et gevær og skyd ham lige her. For som en taber afblejer han sit hår. Efter tabet i en dyst med Guldborg. Det er nossefor, som altid formår at være hot lige nu, mens vi andre står og kigger til, når de der videoer får flere tusinder visninger. No hate. Just jealousy.